Lille sponsor. Ja. Han løber bare her. Han har bare en fest. Og han løber da stærkt. Det må man sige. En lille følgebær. Stærkere end sin mor, ikke så? Ej, hvor han fiser afsted, hva'? Så er det rundstyr. Der kommer sådan en lille fest. Jeg tror, han siger til dig, kammerat. Det tror jeg, han bliver glad for. Tror du ikke, han vil lade ham lege? Ja. Det tror jeg, så kan hun få lidt fred.